god formiddag og rigtig hjertelig velkommen. Det er en dejlig søndag. I er meget stille. Er I derude? Ja! Vi skal starte med at lovsynge Gud sammen, og jeg håber, I har lyst til at stå op og være med. Vi må synge med. Det er så dejligt, vi kan rigtig nyde det her. Så lad os prise Gud sammen her. Thank you.
Jesus plejer aldrig taber sig af tidens tag. Navnet Jesus, det er evigt, ingen det udslætte kan. Det har budt til
Hjertelig velkommen. Hvor er det dejligt at se hver eneste en af jer. Velkommen til dig, som ser med online. Og velkommen til dig, som sidder ude i caféen. Er der nogen ude i caféen? Der var nogen ude i caféen. Kan vi ikke lige vende os rundt og give sådan en royal vink til hinanden og sige velkommen? Velkommen til dig, som også er her for første gang. Hjertelig velkommen. Og så er der også en, der er kommet hjem igen, helt fra Aalborg, flyttet tilbage til Esbjerg. Velkommen til alle. Dejligt, vi kan være sammen her. Vi lige fejrede Kristi Himmelfart. Og det betyder, at Jesus han sidder ved Gud Faders, den højre hånd. Og Paulus han siger, at vi sidder sammen med Kristus i himlen, sammen med ham. Og det er fantastisk. Og vi, jeg sad og læste her den anden dag, Apostlenes Gerninger, for næste søndag skal vi jo fejre pinse. Og der står, at Jesus han var sammen med disciplene i 40 dage, hvor han underviste dem om Guds rige. Han var sammen med dem. Og han gav dem også en befaling. Først og fremmest, at vi skal elske hinanden, men også, at vi skal gøre hans navn kendt. Gøre andre til hans disciple. Og det er vi glade for, at vi kan være kirke. I den her tid, vi er i, der kan vi være kirke. Lige der, hvor vi er, der er vi hans kirke. Så velkommen her. Vi skal have gudstjeneste i dag og børnekirke lidt senere her. Woohoo! Det er der nogle børn, der har både bedt for, at der snart må være børnekirke. Og det er også i dag, så det glæder vi os rigtig meget over. Vi glæder i det hele taget over, at tingene bliver mere normalt. Jeg glæder mig, at vi skal have sådan en søndag kramme søndag en dag, hvor vi skal give hinanden en ordentlig kram en dag, som vi må det. Så det glæder vi os til. Men midt i alt de her ting, så sker der også noget nyt. Og bare sige, næste lørdag har vi bibelskole her i kirken. Og det er med et loft på 50 deltagere. Og det er en hel dag med Kim Torp, som der er billedet af her. Vi har bibelskole sammen med et kirkenetværk, vi er en del af, Connections Danmark. Og vi skal være sammen her om lørdag. Man skal tilmelde sig. Det koster et lille beløb at være med. Det er på grund af, at vi skal også have mad og god forplejning hele dagen. Så kig på vores hjemmeside og lige få dig tilmeldt gerne i dag, fordi jeg skal have bestilt noget mad og lavet nogle andre praktiske ting. Hvis ikke du fik den her sidste søndag, så ligger der en hel masse af dem herude. Det er en indbydelse til en møderække med amerikanske Amy Kemp. Og hun er i Danmark nu, så det er vi glade over. Hun er kommet for at fortælle mennesker, hvad Jesus har gjort for hende. Og vi har møder både i Varde og i Esbjerg, fredag, lørdag og søndag. Så det glæder vi os rigtig meget til. Men husk at tilmelde at tage nogle venner med. Lørdag formiddag eller lørdag eftermiddag middag, der vil hun undervise her i kirken. Men ellers aftenmøderne, det er særlige møder, hvor du kan tage nogle venner med. Og komme og lytte til, hvad Gud har gjort i hendes liv. Og så vil hun også bede for alle mennesker, der har behov for det. Så det glæder vi os rigtig meget til. Du kan også tage det her magasin med, som jeg sagde sidste gang. Det, der er sikkerhed passer i det her magasin, det er, at det er 2021. Der er lavet så meget om, men efterhånden så begynder kalenderen at passe igen. Så bare følg med her søndag efter søndag på vores hjemmeside. Der skal vi nok lige forklare, hvad der lige sker. Vi samler også ind i de her dage, og det gør vi til et projekt langt væk hjemmefra i Kenya, hvor vi har igennem flere år bygget kirker. Og bag ved mig her, der kommer lige en video op, hvor vi kan se, hvad det er, vi samler ind til. Det starter nemlig med, at der bliver gravet nogle huller, der bliver sat nogle spag op, der bliver sat en tagkonstruktion op, og menigheden hjælper til med at bygge fundament og vægge og sætte vinduer i osv. osv. Et stort arbejde, som er ført af det her danske par, Birgitte og Søren. Gennem mange år har de trofast stået der. Jeg tror, det er over 26 år, de har bygget mange kirker i Kenya. Det er en fornøjelse at være med til. Jeg har været med til at indvie en af dem. Sikke en glæde at se, når mennesker oplever, at Gud han velsigner dem på den her måde. Den anden dag, der blev der 28 døbt i den her kirke, vi byggede for nogle år siden, og lagt til menigheden. Og det er bare dejligt at se, at der udgør et fantastisk arbejde ud fra sådan et sted, der før var et blikskur nærmest. Nu er det en dejlig bygning, de kan være i. Så vi samler ind nu her. Alt, hvad der går, kommer ind i dag, går ubeskåret til det her arbejde via MobilePay. Og hvis du har sådan nogle analog penge, så kan man sætte dem ned i korn hernede. Der kan man også smide nogle penge i der. Så det vil vi gøre nu her. Vi vil samle ind til vores venner i Kenya. Så velkommen til at være med til at give en gave. Vi skal også bede for i dag.
I dag har vi besøg. Vi har besøg fra København. Endelig. Det er Claus Møller. Han, kan du lige rejse dig op, Claus? Velkommen, Claus. Godt at se dig igen. Altså, han kom i går, så... Claus har været lukket ned, kan man godt sige, for han er vant til at rejse rundt i store dele af verden. Det meste af året. Så i år er vi faktisk de første mennesker, han sådan ser i virkeligheden. Så det er helt fantastisk. Er det ikke dejligt, Claus, at se sådan nogle smukke, skønne mennesker? Så hvis han står sådan og kigger måbende på jer, så er det fordi, at han er bare glad for at se nogle mennesker. Han har prædiket online og ser bare frem til at tale til virkelige mennesker. Det skal I ikke tage personligt, da jeg der ser med online, det er helt okay. Men det er bare dejligt at have dig her, Claus. Vi har kendt Claus i mange år, og set, jeg var ikke ret gammel dengang. Claus er noget ældre end mig, kan I godt se. Så. Men jeg har lært Claus at kende, da han blev kristen, blev frelst, og vi har fulgt hinanden i mange år. Så det, vi glæder os til at høre, hvad du har på hjertet, Claus. Så ham slipper vi løs lige om lidt. Men vi skal fortsætte med at tilbede Gud. Og, ja, og inden vi gør det, så lad os også bede for den her dag. Lad os bede for den her dag. Bibelen siger, at Jesus han siger, at der var der bare to og tre forsamlet i hans navn, da han midt i blandt dem. Og vi er samlet her i hans navn. Så lad os også bede for den her dag. Lad os velsigne vores nation. Og lad os også bede for Israel i de her dage. Der sker mange ting rundt omkring i verden. Men Bibelen siger, at vi skal bede for Jerusalems fred. Så det vil vi gøre. Lad os bede sammen. Jesus, tak, at vi kan være samlet her i dit navn. Tak for din store nåde. Tak, Jesus, du har frelst os. Du har ført os ud af mørket og ind i dit lys. Tak, at du kalder os ved navn. Tak, at du kender os ved navn. Og tak, Jesus, vi kan være samlet her i dag. Og vi kan sidde ind for dig. Og vi kan give gensvar på den kærlighed, som du allerede har vist os. Tak, at du elskede os først. Og tak, at vi må elske dig tilbage. Herre, vi takker og priser dig. Herre, vi velsigner hinanden, og vi takker dig for denne dag. Vi takker dig, Jesus, at du er her. Og tak, Jesus, du kommer til os fuld af nåde. Fuld af barmhjertighed, Jesus. Og vi kan komme til dig som dem, vi er, Jesus. Herre, vi takker og priser dig. Vi takker dig for Danmark. Vi takker dig for den by, vi er i, her. Vi takker dig for Esbjerg, hele omegnen, her, hvor vi kommer fra. Herre, tak, at du viser os din nåde på ny. Herre, vi takker og priser dig, Jesus. Herre, tak, at dit rige må blive kendt. Bliv kendt af mange mennesker. Herre, vi takker dig. Vi priser dig. Vi velsigner Danmark i Jesu navn. Og vi ærer dig, og vi ophøjer dig. Vi takker dig også for Israel. Vi takker dig for Jerusalems fred. Herre, kom med dit rige, Herre. Det beder vi om i Jesu navn, Herre. Tak, Jesus, din frelse gælder alle mennesker. Herre, vi takker dig. Tak for dit navn, Herre. Herre, det blegner aldrig, Herre. Herre, det står evigt fast. Herre, vi priser og takker dig. Tak, at du hører vores tak fra vores hjerter til dig den her dag. Herre, vi ærer dig, og vi ophøjer dig. Dig alene, Jesus. Pris og ære være dig, Herre. Tak, Jesus. Tak også for vores venner i Kenya, Herre. Tak, at du velsigner dem. Tak, at vi må tilbede dig, også gennem vores gaver. Herre, vi må hjælpe mennesker. Vi må velsigne mennesker der, hvor de er. Det takker og priser vi dig for. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Yes. Lad os tilbede Jesus sammen. Stories of what they think.
Tag det inderste, det bitterste, det jeg ikke selv kan give. Rens mit hjerte, fyld mig med din ånd. Tag det yderste, det sødeste, det jeg gerne selv vil se. Rens mit hjerte, fyld mig med din ånd. Rens mit hjerte, fyld mig med din ånd. Hold mig tæt til dig. Du er hellig, du er god, du er helt. Tag det inderste, det bitterste, det jeg ikke selv kan give. Rens mit hjerte, fyld mig med din ånd. Tag det yderste, det sødeste, det jeg gerne selv vil se. Rens mit hjerte, fyld mig med din ånd. Rens mit hjerte, fyld mig med din ånd. Hold mig tæt til dig. Jeg er en tæt Gud.
lader bare lige tage imod uden vi lægger hænder på. Så bliver jeg sammen. Ja, det var lige trosbekendelsen på engelsk. Amen. Vi tror på den opstandne Jesus. Værsgo at tage plads. Nu skal vi give ordet til Claus. Jeg må bare sige, at Claus, du er en mand, der elsker Jesus. Og ligesom han er trofast mod dig, så er du trofast mod ham. Skal vi ikke give Claus en stor klapsalve? Velkommen, Claus. Halleluja. Lad os åbne biblerne til... Matteus 18, tror det var, hvis jeg ikke tager helt fejl. Jo, det var 18. Jeg vil snakke om i dag, om et liv i sejr og tro, og leve i, jeg er inspireret lidt af den krig, der er nu nede i Israel. Det har de jo det her Defense Force, som stopper alle raketterne. Og Herren sagt, at tiden er inde til, at vi skal angribe fjenden, før han angriber. Vi skal leve liv, hvor vi angriber fjenden først, siger man. Vi har fået sejr og fået åndelig våben til at leve i sejr. Og nu skal vi ikke slås med rigtige raketter, men vi har noget, der er stærkere, det er åndelig våben. Så lad os gå til Matteus 18. Nu står der så her i Matteus 18. 18. Sandelig siger jeg, hvad I binder på jorden skal være bundet i himlen, og hvad I løser på jorden skal være løst i himlen. Så Herren har givet os fuld autoritet og magt til at råde og reagere i vores liv. Jeg har aldrig oplevet et liv uden strid. Hver dag for mig, når jeg står op, så står djævlen og venter på kamp, og jeg er glad for det, for jeg elsker at slås. Jeg venter til jeg står på morgenen, og så begår jeg i bøn, og så vinder vi sejren. Vi binder op den stærke mand og forløser velsignelsen over vores liv og vores menigheder, vores samfund og vores familier, som virkelig behøver forbøn. vi lever i sejr. Sig amen. Og jeg har aldrig troet på dem, der har sagt, at der er ikke nogen strid, når vi er kristne. Vi lever i nåden, så vi har så meget nåde, vi behøver ikke at slås. Det er en løgn for djævlen. Vi lever i en konstant kamp. Djævlen er der for at slagte og tilintetgøre vores liv. Men Jesus kom for at give liv i overflod. Sig amen. Og der skal rende strømme af levende liv fra vores indre. Vi skal bare lære at kæmpe rigtigt, så er det ikke så stort problem. Og det er det, jeg vil snakke om i dag. Lad os gå til Efeserbrevet 1. Og jeg har ligesom stjålet den her prædiken af Watchman Nee. Den hedder Sit, Walk, Stand. Men jeg har lagt lidt på. Og det er vigtigt, når vi forstår de åndelige våben, vi har, at vi først og fremmest hviler i, at vi er retfærdiggjort af Kristus. Vi er Guds børn. Som Frank sagde, vi sidder på Guds højre side, langt over mørkets magter og råder og reagerer. Men vi råder og reagerer. Vi er Kristi krop, men vi skal råde og reagere. Der er nogle dage, der er ikke så meget angreb, men andre dage er der angreb. Og det er helt normalt at have angreb, siger man. Der er jo nogen, der ikke er helt enige med det. Men hvis du gør noget for Herren, så kommer der angreb. Ikke? Djævlen, han gør alt for at stoppe dit liv. Han vil ikke, du skal lykkes i dit liv. Han vil have dig ind i sjælen, hvor han kan besejre dig. Men vi skal vandre i ånden, hvor han er besejret. Og når vi vandrer i ånden, har han ingen magt over os. Vi har al magt i himlen og på jorden er givet til os igennem navnet Jesus. Satan er besejret. Sig amen. Så vi slås mod en fjende, som ikke har nogen magt,
Men han prøver at gå rundt som en brølende løve, så søger hvem man kan opsluge. Og det er jo dem, der tror på ham. Så vi skal leve et liv i disciplin. Vi skal leve et liv i sejr og disciplin, og det er en del af vores kristenliv. Det kan jeg ikke lide. Det er lige meget, om du kan lide det eller ej. Det er sandt, uanset. Hvis Jesus skulle op på morgenen og bede, så skal vi andre også op på morgenen og bede. Og der er ingen fordømmelse, om du beder eller ikke beder. Det er da ikke noget problem. Men hvis du vil leve i sejr, så koster det tid med Herren. Der bliver vældig stille. Hvad? Ja, okay. Det er det i hvert fald bedre end finderne. Lad os se her. I Efeserbrevet. Der står der sådan her. Lovet være Efeserbrevet 1, vers 3. Lovet være Gud, vor Herre, Kristus, som i Kristus har velsignet os med al den himmelske verdens åndelige velsignelse. Til før verdens grundvold blev lagt, har han udvalgt os i ham til at være hellige, uden dadel for hans åsyn. Han har i sin kærlighed forudbestemt os til barnekår. Jeg skal læse briller det derfor. Ved Jesus Kristus, ifølge din egen vilje beslutning, til lov og pris for sin nådes herlighed, som han skænker sin elskede. I ham har vi forsoning ved hans blod, synderens forladelse, så rig som Guds nåde er. Så Herren har kaldet os til et liv i sejr og velsignelse. Sig sejr og velsignelse. Herren vil, at hans godhed og hans alt han har for os skal følge os, at det skal overtage os. Han vil, når vi kommer, jeg er jo kommet fra vældig dårlige kår, altså ikke dårlige, Kim han minder mig lige om, at når vi oplever dårlige ting, så vores krop reagerer på det. Jeg har kun oplevet dårlige ting i min barndom og sådan, men så blev jeg frelst, og der oplevede jeg én god ting, det var Jesus. Og så siger han, jeg har en helt anden plan for dig, og min plan er vældig god. Du skal indtage hele verden, og så skal du kæmpe den gode kamp, og du skal ikke sidde på kirkebænken og kede dig selv ihjel. Og jeg er lyt Gud, det er mit kald. Jeg er ikke noget mod kirkerne, så jeg elsker kirken. Jeg prædiker jo altid kirken. Men Herren har en plan for os, at vi skal bære frugt, og vi skal lære at gøre tingene, som han har kaldet til. Han vil, vi skal lykkes i vores liv. Nu er vi forskellige kaldelser. Jeg er missionær, så jeg tænker mission. Andre er lokal missionær, og I skal tænke lokal missionær. Sig amen. Vi sad og hørte, i går, der havde vi en masse unge, der sad og fortalte om, hvad hedder de? Ham, der lavede cellegrupper. Jonas, han har lavet nogle cellegrupper, og der skete en masse ting, og jeg var helt begejstret af, at der var nogen, der gør noget. Fordi vi alle er kaldet til at gøre noget. Og nu her under coronatiden, der skal vi tænke nyt. Jeg gad aldrig at prædike på Facebook. Nu er jeg tvunget til at prædike på Facebook, for jeg skal jo prædike. Og så her i forgårs, der prædikede jeg for 70.000 muslimer i Pakistan. Det er da en god idé, siger man. Jeg bad for 70.000 muslimer. De kunne ikke stene mig, for jeg sad hjemme. Så det var helt fantastisk. Det var en god idé. Så kan jeg prædike for alle muslimerne, irritere dem på den anden side af jorden. Kaster de sten på tv. Men Herren vil, at Guds ord skal gå ud, når vi skal være frimodige. Og Herren vil bruge den unge generation, for det er nu, jeg er ikke ung mere, selvom jeg føler mig 18. Men den unge generation er den næste generation, der skal løbe løbet. Men vi andre, vi skal også løbe løbet. Jeg har 35 år tilbage, tror jeg. Hvis Jesus ikke kommer igen, det kan være, han kommer sikkert vældig snart. Men vi strækker os mod målet. Sig amen. Jeg er som en lidt ældre. Der er ikke noget, der hedder pension i Guds rige. Sig amen. Vi skal ikke sidde her og glo på tv og bare sidde og kede os alt ihjel. Vi skal ud og vinde mennesker for Jesus og gøre Kristi gerninger. Sig amen. Det er vældig let at Det er vældig let at kede sig selv ihjel, men vi skal leve på stridsfeltet. Vi skal løbe vores løb for Herren. Og alle mennesker i menigheden er lige vigtige. Lige meget om du har uddannelse eller ikke uddannelse, det spiller ingen rolle. Vi er alle sammen kaldet som missionærer til vores samfund. Det er der ikke så meget halleluja på. Det
budskab. Fordi lige snart vi skal gøre noget. Nej, jeg vil ikke gøre noget. Men faktisk løsningen ligger der, når du gør noget, så bliver du selv helbredt. Jeg kan huske, at jeg var nyfrelst. Jeg prædikede på Facebook, så en, der skrev til mig, han sagde, jeg kan huske, at du var nyfrelst. Nå, så sagde han, du bad for min bror, han kunne kun snakke i tunger i 2 dage i træk. Han vidste ikke engang, hvad han hed mere. Så sagde jeg, det var jo fantastisk. Der var jeg i Luthers kirke, der var det stadigvæk stærkt. Vi skal have det overnaturlige tilbage i kirken. Amen. Mirakler og tegner under. Vi skal have det her, der fungerer, som var. Nu er vi jo fra, nu snakker jeg ligesom lidt familie, ikke? For mange af os, vi var på, I ved ikke, hvem Hans Jensen er, vi var på Hans Jensens møder, og vi havde mirakler, tegner under, og folk fløj rundt omkring, og skreg og grin, og det var helt normalt. Så kom jeg til Sverige, så havde de ikke de møder. Så jeg tog med til Danmark, tog nogen med til Danmark, så det er jo helt fantastisk møder, jeg har. Jamen, det er fordi pølsemanden, han står og taler. Og han var pølsemand. Så hvis Gud kan bruge en pølsemand, så kan han bruge os alle sammen. Siger amen. Nå, nu skal jeg være ordentlig her. Lad os gå til Hebræerbrevet 10. Og være rodfæstet i retfærdighed, og være rodfæstet i, hvem du er i Kristus og forsoningen. Det er det mest vigtige for dig, hvis du skal gøre noget for Herren. Det er, at du ikke har en kamp med Gud, men du ved, at Gud er på din side. Den rodfæstet skal være så stærk, så du ikke betvivler af, at Herrens velsignelse overtager dig. Du er Guds ambassadør. Hvor end du går hen, hvor du går hen, så spreder Gud rige sig. Hvor end du taler, så tegner under mirakler sker, fordi Gud er med dig. Sig amen. Frank Almans kone, hun blev tvunget på gaden og prædike evangeliet og bede for syge. Og hun har jo lært, at Guds rige er med hende, fordi Jesus bor i os. Og mange gange så må vi forandre vores tankegang i kirkerne, så vi forstår, en side er, at vi lever i sejr i vores eget liv. Den anden side er, at vi lever sejr i vores samfund. At vi indtager samfundet og nye mennesker kommer ind i forsamlingen. Vi er jo ikke kaldet her for at have en klub. Vi er kaldet her for at se nye mennesker komme ind i forsamlingen. Os danskere. Siger man. De kan ikke gemme sig bag barnedåben. De skal også blive frelst. For barnedåben tager ikke nogen til himlen. Det er Jesus, der gør det. Siger man. Jeg kan mærke sådan noget i luften. Det kan være det her intermissionsatmosfære, der er på vestkysten her. Jeg kan mærke en ti stille. Jeg havde en gang, jeg havde korstog i Hviderusland. Jeg håber ikke, hun er her. Nej. Så vi var på Hviderusland, og jeg var ved Dima, så skulle vi have korstog. Og så havde vi en med fra Intermission. Og hun har jo aldrig hørt mig bede, og jeg bad, jeg råbte og skreg tunger på værelset, for jeg var så nervøs, så jeg skulle jo bryde igennem. Jeg skulle ind og prædike for 7.000 mennesker. Jeg bare, ja! Så hun troede, at det var djævlen, når vi bad i tunger. Så jeg kom ind på møde, og hun var så irriteret på mig. Så prædikede vi, og der var masser af mirakler, der skete, og folk blev frelste, så sagde hun, det her er for djævlen. Du kan ikke love folk, at de bliver frelst. Så hvad siger du selvfølgelig? Jeg ved, jeg blev frelst i 1982. Ved du ikke, du er frelst? Der var ingen, der ved, om det er frelst. Så hvad siger du? Så tænkte jeg, hun er ikke frelst. Men jeg tænkte, da hun var med, hun så ikke miraklerne, der skete. Hun var bare irriteret på mig. Og det kan jeg ikke forstå. Hun kunne simpelthen ikke tåle mig. Så skrev hun et brev til Finn Iversen. Endelig, jeg var kommet på intermissionskonferencer. Endelig tog 14 dage, før jeg fik det her væk fra mig, der var kommet på mig. Men der er noget, der er kommet på os, der bryder igennem i nationen. Og det er den hellige ånd. Det er kraft og styrke, og det er det, der skal til i Danmark. Det skal være sådan en plov, der går ind igennem byerne og bryder djævelens magt i byerne. Sig amen. Vi kalder til strid
ikke til at sidde og slappe af. Satan, han sidder og dræber og stjæler den her befolkning. Vi er kaldet til at konfrontere ham og binde ham op. Vi skal have vores arv, og det er hedningerne i den her by. Sig amen. Okay, lad os læse her. Hebræerbrevet 10. Der står der sådan her. Vers 17. Jeres synder og jeres overtrædelser vil jeg ikke mere komme i hu. Hvor synden er tilgivet, behøves der ikke noget offer for synd. Da vi nu brødre ved Jesu blod er frimodige til at gå ind i helligdommen, i det han har indviet et nyt og levende vej gennem forhæng, det vil sige hans legeme, så lad os træde frem oprigtigt af hjertet i troens fulde vished, bestænket i vores hjerter, og derved renset os for en ond samvittighed og tvættet vores legemer for rent vand. Lad os urokkeligt holde fast ved håbets bekendelse og trofast af han, som gav forjættelsen. Så, og det, jeg vil snakke om det budskab i dag, det er, hvordan lever du? Jeg hørte en profet, der sagde, han havde en vældig god titel. Han sagde sådan her: How do you live above the snake line? Hvem er interesseret i det? Hvordan lever man over alle angrebene? Hvordan lever man i det liv i sejr, hvor Satan han faktisk er træt af at angribe en? Og det gør man ved at leve, som Herren har kaldet en. Men ydmyger sig under Guds mægtige hånd. Det er et. Man lad Guds ord gå igennem vores bønder hele tiden, og det er som missiler, der angriber mørkets magter, så djævlen faktisk bliver træt af at angribe dig. Sig amen. Ja, nu har jeg 35 år erfaring at slås. Jeg ved, hvordan jeg slås. Jeg har været på missionsfeltet, men jeg ved, hvordan jeg slås. Og jeg ved også, når jeg gør det i min hverdag, så ved jeg, så kommer herligheden, sejr, og tingene forandrer sig i det naturlige. Pengene kommer ned i lommen, helbredet er der, tingene bliver ret, men beder for bønnesvar. Det virker. Gud hører bøn. Det tager bare lidt tid. Jeg var i Norge med Jesus Revolution, og de siger sådan her: Ah, der er ikke nogen i Norge, der kan være dæmonbesat. De findes ikke i Norge, de findes kun i Afrika. Man må være helt dum, når man siger sådan noget. Ligesom, det er alle dæmonerne i Afrika, men de er ikke i Norge. Så skulle jeg prædike, og de havde sådan en hip-hop-koncert. Og det var nordmænd, der var besatte. Så jeg tog mikrofonen og sagde: Jesus lever! Så den første dame på forrest række, hun sprang ned af stolen. Og så lederne, de sagde: Nej, det her, det må bare ikke ske, fordi vi lærte, at dæmonerne eksisterer ikke her i Norge. Og jeg så jo, jeg rejste i Indien, Afrika, alle steder, så jeg var vant til at kaste dæmoner ud, så jeg sprang ned på hende, og Jesu navn, kom ud! Og alle de andre fra teamet, de synes, det var jo helt fantastisk, der sker lidt eller andet her på møde. Men lederne gik ned og spiste hamburger, fordi dæmonerne måtte ikke manifestere sig. Men jeg siger dig, at vi er en tid nu, hvor der er virkelig behov for befrielse og helbredelse, på grund af den gift, der er kommet ind i vores nation. Herren kom for at sætte fangerne i frihed. Han kom for at helbrede de syge. Han kom for at sætte de mentalt syge fri. Siger man. Er Herrens arm for kort for at sætte mennesker fri? Det tror jeg ikke. Jeg var i Italien, der bad jeg for en mand, hvor halvdelen af, eller en lille dreng, hvor nyfødt, halvdelen af hjernen var død på grund af mangel på ilt. Er Guds hånd for kort til at helbrede? Nej, for vi har et navn, der over alle andre navn. Følte jeg nogen salvelse? Nej, jeg følte ingenting. Jeg vidste bare, den som er i os, er større end den som er i verden. En enkelt bøn. Gud skabte en ny hjerne i Abraham. Abraham lever i dag. Han er bare helbredt. Sig amen. Er det ikke fantastisk? Abraham, han ved godt, det er mig, der har bedt for ham, så vi har sådan lidt specielt kontakt. Men jeg kom ind, og familien var jo helt hysterisk. Det fatter jeg jo, for det var ikke min unge. Jeg følte jo ingenting. Jeg så bare en unge, der var
i sådan en maskine. Men der er et navn over alle andre navn. Og vi har fået autoritet og magt. Sig amen. Og Herren lyder bøn. Og han lyder dine bønner i din hverdag. Så rejs dig op, du tapre stridsmand, og slås troens gode strid. Det eneste kræver, det er, at du holder op med at se for meget på Facebook og TV, og bruger lidt tid på Jesus, så går alt godt. Der kan jeg se, står der. Jesus er øverste præst på vores bekendelse. Og bøn, det er jo, vi bekender. Det har en trefoldig vej, når man bekender Guds ord. Et er, at vi står Satan imod, han vil fly for os. To er, at når vi bekender Herrens ord, vi overvinder Satan i kraft af lammes blod over vidensbyrd. Lammes blod over vidensbyrd. Det er, at vi bekender til den pagt, vi har med Gud, og Herren svarer på den pagt, han har med dig. Og det tredje er, det du siger, det tror du. Sig amen. Hvis du render rundt og siger, jeg er en idiot, jeg er en idiot, jeg er en idiot, så bliver du en idiot. Hvis du render og siger, det gjorde jeg, da jeg var på ungdomsopgave, så sagde jeg, jeg er super intelligent, jeg er super intelligent, jeg er super, og min hjerne fungerer ikke, for jeg har røget has i 10 år, så jeg tænkte, den behøvede lidt hjælp. Jeg er super intelligent, jeg er super intelligent. Gud er ikke dum i hovedet, jeg er super intelligent, jeg kan tænke klart. Og jeg begyndte at tænke klart. Sig amen. Hvis jeg har gået til en psykolog, de har spadet mig ind på en eller anden lukket afdeling og sagt, ej, du behøver at være her, så bliver pumpet medicin. Med medicin, så kan det være, at hjernen begynder igen. Jeg tog Guds ord ind i mit liv, og hjernen begyndte at fungere igen. Sig amen. Han sendte sit ord og helbredte. Alt, jeg har gjort i mit liv, det er, at jeg tager imod Guds ord. Troede det, handlede på det, troede det, talte det, bedte det ud, troede det, handlede det. Hele tiden, rå tro. Og jeg gør det samme endnu. Så jeg har lavet sådan en liste på min hjemmeside, klausmuller.org, fordi jeg tænkte, mange mennesker, de ved ikke, hvordan de skal bede. Så jeg tænkte, jeg må hellere hjælpe dem lidt. Der har jeg lavet en liste på alle forskellige områder med løfter. Så jeg, sådan her kan du faktisk bede skriften. Nu er der sikkert ikke nogen, der ved, hvem Derek Prince er, men han lavede også sådan en bønneliste, hvor man beder ud skriften. Og det er det, der forandrede hele mit liv, det var, når jeg kunne få min tunge i orden og bede skriften ud. Så begyndte tingene at ske i mit liv. Sig amen. Og det er det sværeste at få folk til at gøre, fordi de tænker ligesom, de vil hellere sådan, åh Gud, hjælp mig, du forstår mit problem. Ja, Gud forstår virkelig dit problem. Det er, at du ikke forstår sandheden, og sandheden sætter dig ikke fri. Og så ligger vi der med selvmedlidenhed, ynk, hjælp mig Gud. Og det er ikke troens bøn. Det er bare slik sår. Herren vil, vi skal rejse os op, og lad det indre råde og regere. Hvor ånd råde og regere. Vi er født på nyt. Vi har magt og autoritet. Det første, Frank sagde, vi sidder med Gud i Kristus på Guds højre side. Og råder og regerer. Amen. Hvordan råder vi regerer? Vi råder ved at profetere Herrens løfter ud. Jeg er blevet angrebet vældig meget. Også gamle livsord, de angriber mig. Tror du virkelig på at bekende Guds ord? Ja, det er sådan, jeg har levet 35 år. Det virker faktisk. Ja, ikke? For jeg ved jo, hvis Jesus siger, så som jeg er du i denne her verden. Jeg ved, der er forskel på mig og Jesus. Er du enig? Ja, okay. Og hvad er forskellen? Jesus havde ikke problemer op i hovedet. Det har jeg. Min hjerne vil gerne gå sin egen vej. Min gamle natur vil gerne tage over. Jesus havde ikke problemer med sin tunge. Han talte ret hele tiden. Han var et med sit budskab. Hvad er det første, Jesus siger for os, når vi bliver frelst? Du skal forny dit sind med Guds ord. Og du skal forstå sandheden. Og sandheden skal sætte dig fri. Ikke? Jeg må gøre noget for at forandre computeren herop, for at tænke klart, denne her verdens system er fuld af løgn. Det er antikrist system. Er det sandt?
Så hvis jeg sidder sådan her, nu giver jeg eksempel. Jeg er ikke imod at se fjernsyn og se film og sådan. Det gør jeg selv. Men jeg bruger min tid på Herren og forny mit sind med Guds ord. Forstår du? Jeg er ikke sådan en super fanatisk. Jeg kan ikke se en film eller krimi eller sådan. Det gør jeg. Men hvis det er det eneste, jeg gør, at jeg fylder mig med løgnen, så er det helt klart, at jeg ikke kan leve i sejr. Så jeg er sådan her. Jeg er en Herrens disciple, og når vi er disciple, for når vi kommer i kirke, så kommer vi møder Herren. Vi skal være sammen med, have fællesskab med anden. Vi skal leve i sejr. Vi får en fantastisk følelse under lovsangen. Lovsangen er fantastisk. Gud salves er der. Men så går du ud for de her fire vægge, så er det bare ikke sådan. Og der skal du have din egen relation med Herren i dit hjem. Du skal have en daglig relation med Herren i dit hjem, hvor du lærer at leve i Guds nærvær, og du lærer at bede og få bønnesvar. Siger amen. Nu skal du ikke føle dig fordømt. Jeg lever det her, men der er ingen fordømmelse, om du ikke gør det. For vi starter, hvor vi er. Vi starter lige præcis, hvor jeg er. Om det er 5 minutter, så er det der, du starter. Om det er 10 minutter, så er det der, du starter. Jeg går ind om morgenen, og det tager mange timer for mig, fordi jeg elsker at være i Guds nærvær. Det er det bedste, jeg ved, det er, når jeg kommer op. Der venter Jesus før morgenmaden, så er jeg sammen med Herren. Ja! Og så er jeg parat til dagen. Hvor er djævlen? Jeg vil slås. Forstår du? Jamen det kommer jo ikke bare ved, at jeg sidder, nu skal jeg lige høre nyheder, nu skal jeg lige høre det ene, og nu skal jeg høre det andet, og så til sidst mit hoved fuldt af alt muligt andet. Jeg giver Herren tid. Og når jeg har været på 5 bibelskoler, det betyder ingenting. Det hver dag er noget nok. Hørte de, hvad jeg sagde? Jeg har læst flere tusind kristne bøger, det betyder ingenting. Det er mit hverdagsliv med Herren, der betyder noget. Det er der, branden kommer i vores hjerte. Vi kan ikke leve et religiøst liv. Så kan vi lige så godt være lutheraner eller katolikker eller et eller andet. Det er Herren har sagt, I er Kristi soldater i den her verden. Den her verden er fuld af ondskab. Vi har fået magt og autoritet i den her verden og råd at regere. Alt det dårlige, der sker i Danmark, hvis skyld er det, det er forsamlingens skyld. Lidt fordømmelse her. Det er fordi, vi ikke rejser os op og beder og binder op mørkets magter. Vi er jo dem, der står på væggen og skal binde op mørkets magter, så vi sørger for, at vækkelse forbliver i Danmark. Siger man. Jeg blev stoppet af politiet her på stranden, for jeg gik og bad i tunger, så stoppede de mig. Jeg tænkte nok, hvem er den idiot, der går på stranden? For jeg går hver dag, så har jeg bøndetur. Men jeg beder for vækkelse for Danmark. Jeg vil se vækkelse. Jeg vil se, at folk bliver frelst. Jeg vil ikke se den her nation gå fortabt. Vi vil se vækkelse, eller hvad? Og Gud hører bøn. Når forsamlingen de rejser sig op, som en her siger, vi vil have vækkelse i Danmark, og vi binder op mørkets magter, så ser vi, at Danmark går den rette vej. Se, amen. Ikke? Vi vil ikke have nu giver jeg et eksempel, flok nazister, der råder landet. Nu siger jeg ikke, det gør det, men altså, jeg skal passe på, hvad jeg siger. Det kan blive misforstået. Men vi vil ikke kontrolleres. Vi vil have frihed. Er du stolt over Danmark? Er du stolt over Danmark? Det er lige før, hvis du har dansk flag, så er du nazist. Hvad er det for noget? Jeg er stolt over min nation. Jeg siger, når jeg rejser rundt, jeg siger, jeg er super stolt over at være dansk. Og det er da ikke, fordi jeg... Jeg snakkede med nogle unge mennesker. Det må du ikke være, vel? Du skal være ligesom ingenting, vel? Hvad snakker du om? Og så må jeg ikke engang være en mand. Nej, du er for maskulin. Hallo, jeg er en mand. Jeg er ikke nogen kvinde, jeg er en mand. Ja, min søster kalder mig en kriger for 1600-tallet. Men helt ærligt, jeg er da stolt over min nation. Jeg skammer mig ikke over Danmark. Jeg elsker mit flag. Jeg elsker kongehuset. Ja, Mette Frederiksen, det ved jeg ikke rigtigt. Men jeg står op for regeringen. Jeg beder for regeringen. Jeg gør, hvad Herren har sagt.
Og vi skal have den her følelse for vores nation, fordi vi lever i en nation, hvor vi har ansvar i ånden at bede for vores nation. Sig amen. Herren vil have vækkelse i Danmark. Han vil have enhed blandt kirkerne. Jeg ved ikke, hvordan det skal ske, men vi kan jo tro. Men vi skal tro, vi skal slås. Vi skal slås den gode strid. Vi skal ikke sidde og være kritisk og deprimerende. Vi skal tage ånden svær op og så slås den gode strid. Jeg kender jo de fleste, mange af jer er nye, men mange af jer er ikke. Vi er blevet ældre ligesom mig. Og så vi skal rejse os op. Og den sidste tid, vi har her, vi skal bare være stærkere. Vi har lært, vi har hørt så meget prædiken, så ørerne holder på at falde af vores hoveder. Og der skal vi bruge vores tid i bøn og råbe på vækkelse for nationen. Vi skal se tingene ske. Vi skal se den unge generation. De skal have spark i røven, så de skal ud og vinde mennesker for Jesus. De skal ud og gøre noget for Herren. Amen. Sig amen. Vi vil se vækkelse. Og der er ikke vækkelse uden bøn. Der er bare ikke vækkelse uden bøn. Det eksisterer ikke. Hvis du studerer al form for vækkelse, der altid været bøn for vækkelse, og Gud har svaret på bøn, og vækkelsen er kommet. Og der er mange, der har bedt i den her, i Esbjerg, og alle pinse og påskevind og alt muligt andet, der har været. Og intermission har råbt på vækkelse. Jeg har hørt de gamle snakke om intermission vækkelse. Det var jo Helligånds vækkelse. Og vi vil se det her ske igen. Vi vil have en vækkelse, der sker. Sig amen. Lad os gå til Hebræerbrevet. Vi går længere ned her. Hebræerbrevet. Og jeg har faktisk fået tro på det. Jeg har mere og mere tro på det. Specielt efter i går, så hørte jeg jo, hvad der er ved at ske. Så det var jo fantastisk. Vers 35. Kast ikke jeres frimodighed bort. Den har nemlig stor løn ifølge. De behøver udholdenhed at gøre Guds vilje, for at få hvad der er forjættet. Udholdenhed. Sig udholdenhed. Det vil sige, at man gør det samme år ud og år ind. Man står op om morgenen, man er med Herren, man beder til Gud, man bekender Guds ord, man binder den stærke, man forløser vækkelse. Man gør det samme år ud og år ind. Så når vi er 95 år, så sidder man på plejehjemmet, så gør man det samme, og de tænker, hvad er det for en type, der ligger her? Er det bare en superfrels, der ligger her? Det er sådan, vi gør. Vi bliver jo Kristi soldater. Vi er Kristi soldater. Vi er kaldet for strid. For sejren er vundet. Så står der sådan her. Til der, står der i vers 38. Min retfærdige skal leve af tro. Men hvis han unddrager sig, har min sjæl ikke behag i ham. Når vi vandrer med Herren, lever vi i tro. Alt det, jeg snakker om, det gør vi i tro. Vi beder i tro. Vi bekender Guds ord i tro. Det er jo ikke at rapple bekendelserne som en papegøje, men det kan føles som i starten. Men jo mere du beder skriften, jo mere vil det blive salvet. Og jeg kan jo mærke det, for jeg har bedt de her løfter i 35 år, gjort det samme. Og nu er det bare mere og mere. Og det er også på den måde, du lærer skriften, du bygger det ind i dit liv. Men Guds ord er salvet. Det er mægtigt til at bryde ned al mørkets magter. Det er to ikke svær, der bryder sønderdeler ånd, sjæl, mag og ben. Jeg så en fantastisk bog, der en, der havde lavet her i forsamlingen, var det? Den, der ligner Rolling Stones. Nå, en fra England. Og det er en, hvor der går et svær ud af hans mund. Og jeg elsker undervisning om bekendt Guds ord, fordi du profeterer ud Herrens løfter. Og Herrens løfter vil blive etableret. Du har problem i din familie. Bind op Satans magt. Proklamer ud Herrens løfter, og du vil se, at Herren vender det hele, som han har planlagt. Jeg har det med min familie. Jeg ved ikke, om de er hedninger, eller hvad de er. De er sådan nogle halvkristne. Lutheraner, eller du ved, sådan tror på Jesus hver jul. Min søster, hun siger, ej, jeg tror, jeg kommer til himlen på grund af din tro. Jeg tænker, jo, sådan set sandt på en måde, der står, at du og din familie skal blive frelst, men jeg vil jo gerne have, at de ligesom bøjer knæ lidt. Men det er jo sandt,
at vi har magt og autoritet med Gud. Og det er sandt, når vi lever i den tid, der er nu. Der er vildfarelsens ånd så stærkt forløst ind i den her forsamling. Eller ikke i den her verden. Og vi skal forstå, at vi kan ikke leve som søde, venlige kristne. Vi må forstå, at vi må rejse os op og stå fast på sandheden, med sandhedens spænd som bælte og retfærdighedens panser. Stå fast på Guds ord, for at vi ved, hvad vi tror. Det er ikke nogen leg mere. Sig amen. Det er virkelig alvor. Hvis du ser, hvad der foregår rundt om i verden, der er jo krig overalt. Der sker vældig mange dårlige ting. Og Herren siger, frygt ikke, tro kun. Vær stærk. Jesus kommer snart. Det prædiker vi jo ikke mere, men det er jo sandt uanset. Jesus kommer snart. Det er i hvert fald mere snart nu, end det var før. Vi er parat til at møde Jesus. Vi arbejder, som det er den sidste dag, og så arbejder, som vi har 1000 år til at arbejde. Vi kæmper for Herren. Sig amen. Står der vær selv. Tro en fast tillid til det, man håber, en overbevisning om ting, man ikke ser. På grund af det fik de gamle et godt vidensbyrd. I tro fatter vi, at verden er blevet skabt ved Guds ord. Det synlige er blevet til af det, som vi ikke kan se. Når du taler Herrens løfter ud, bliver det, som Herren har sagt. Nu ved jeg, at der er meget angreb på den her forkyndelse, for man siger, at du kan ikke bare sige, at du får en Mercedes, og du kan ikke bare sige sådan. Det er slet ikke det, jeg snakker om. Det, jeg snakker om, det er at forløse Herrens løfter ud, vores pagt med Gud. Det, jeg snakker om, det er, om du virkelig har tro for en Mercedes, så er det det, der kan komme. Jeg har ikke tro for en Mercedes, så jeg har en cykel. Jeg er bare ærlig, jeg har ikke tro for det. Men der er mange andre ting, man skal tro. Og velsignelse er ikke bare materielle goder. Men jeg kan sige, Herren vil have, at du er velsignet din indgang og din udgang. Herren vil løse alle dine problemer. Men Herren vil også, at du tager ansvar for din nation. Og Esbjerg. Sig amen. At I kommer sammen, har en plan. Hvad er det, vi vil have, der skal ske i den her by? Lad være med at være en, ligesom, åh ja, der sker aldrig noget. Jamen, så får vi det til at ske. Det starter i bøn og bekende Herrens ord. Det starter med at profetere Herrens løfter ud. Det starter med at sige til djævlen, det her skal ske, for Herren har sagt det. Så djævlen siger, er der nogen, der virkelig snakker her? Og vi tror, det er bare, det har ingen betydelse, men det har virkelig betydelse. Jeg kan jo stå på en platform og så bede for syge. I Jesu navn bliver helbredt, og så bliver folk helbredt. Et ord går ud af min mund. Men det er der samme, når du er hjemme, så kan du bede løfterne ud. Så jeg har de her bibelord på alt muligt, så beder jeg dem ud. Og det er blevet så meget del af mig, så jeg, så man opægger sig til strid. Men bare koster op. Yeah. Og så når man kommer ud af sit lønkammer, så føler man sig faktisk normal. Lige indtil man ser nyhederne. Nej. man lever med Herren. Åh, vidunderligt, så hører man nyhederne. Det er bare dårligt. Corona, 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 corona. Hvis der er et navn, jeg hader nu, så er det corona. Jeg har hørt corona så meget, corona. Jeg tænkte, jeg har aldrig set corona. Jeg har bare hørt det. Frygt, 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 frygt. Vi tror ikke på frygt. Vi tror på Jesus. Sig amen. Vi fornægter ikke virkeligheden, men vi taler virkeligheden ind til eksistens. Vi tror ikke på nederlag, men vi lever i sejr. Vi lever i den blodkøbte sejr, Herren har gjort for os. Vi tror ikke på selvmedlidenheden, men vi tror også på at rejse os op og prise Herrens navn og gå fra sejr til sejr, fra styrke til styrke. Sig amen. Og grund, sådan du styrer dit følelsesliv, det gør du gennem mundens bekendelse. Sig amen. Mange siger, jamen jeg har det ikke så godt. Så siger Bibelen, sig til din sjæl,
Vær stærk i dag. Så har man følt sig stærk med det samme. Så rejser man sig op i sit indre. Sig amen. Lad os gå til Efeserbrevet. Det er faktisk meget god forkyndelse. Det problemet er bare, at du skal gøre noget gennem den her forkyndelse. Det er det, der ikke er så sjovt. Nej, lad være med at gøre noget. Nej, jeg prædiker, at du skal gøre noget, fordi Herren vil, at du skal leve i hans blodkøbte sejr. Han vil virkelig sætte dig fri på område efter område. Han vil, hele familien skal blive frelst. Han vil, du skal lykkes i alt. Men det sker med, hvad du binder er bundet, og hvad du løser er løst. Og du kan være svag. Da jeg startede med det her, der kunne jeg knap nok tænke en tanke. Men da jeg begyndte at gøre det, så begyndte tankerne at blive et med Herrens vilje. Og det tager bare lidt tid. Lidt tid. Sig lidt tid. Jamen, jeg ved ikke, om jeg vil give Gud lidt tid. For jeg skal se alle nyhederne i hele verden. Du kan se nyhederne i verden, det tager bare en halv time. Men giv Gud lidt tid, og hele dit liv vil blive forvandlet. Sig amen. Lær dig at give Jesus første prioritet i dit liv. Du vil se ting forandre dit liv. Du vil se ting ske, som du ikke kunne fatte. Det der med, at jeg prædikede nu i Pakistan, det har jeg aldrig kunnet tænke, at jeg skulle prædike i Pakistan for 70.000 hjemme fra mit kontor. Det var fantastisk. Den tanke har jeg aldrig haft. Det kan du også gøre, Henning. Det kan alle gøre. Jeg tænker, nu kan alle prædike på Facebook. Det kan alle gøre. Alle kan dele evangeliet, hvor end de er. Jamen, er der nogen, der vil høre på en? Der er nok en, der vil høre. Eller to. Hvis du får en frelst, det kan forandre en stor del af verden. Men vi tænker sådan her, fordi der er mange, der... Jeg snakkede med mange, der er meget bedre end mig, så jeg snakkede med en, der hedder Bruno Knudsen. Så han havde fødselsdag, så han har set mig på Facebook, så sagde Bruno, du er fantastisk lærer, du ved meget mere end mig. Hvorfor prædiker du ikke på Facebook? Nå ja, det er jo en god idé. Ikke? Han er gået på pension, ikke? Så det er meget bedre at gå på Facebook og prædike, i stedet for at sidde og finde ud af, hvordan alle andre lever. Jeg er ligeglad, hvordan folk lever. Jeg bare prædiker, så det er det. Så er der ikke mere. Følger jeg ikke med mere. Siger man. Jeg gider ikke. Jeg er ikke for den tidsalder. Jeg vil gerne leve. Jeg tænker sådan, at jeg kan ikke fatte det. Så ser jeg kærestepar gå ned på stranden. Og de begge to går sådan her. Nyforelskede kærestepar. Jeg tænker, er det helt bindegale i hovedet, men de sidder bare... Jeg tænker, det ser ikke normalt ud. Det ser jo totalt sindssygt ud, hvis du tænker. For 20 år siden, der var ingen, der gik sådan, for der var ikke nogen mobil. Men Herren, han har givet os redskaber, hvor vi kan prædike evangeliet. Herren har givet os redskaber, hvor vi kan nå ud til verden. Herren vil, vi skal... bringe evangeliet ud med alle de midler, der er. Det er derfor, de er der for os, at vi kan nå ud med evangeliet. Men nu snakker jeg om at leve stærkt i dit privatliv. Lad os gå her til Efeserbrevet 6, så stopper vi her. I øvrigt, hent kraft fra Herren og hans vældige styrke. Ja, hvordan får vi kraft? Den, der venter på Herren, får kraft. Sig, venter på Herren. Okay, for Herren er ikke en McDonald's-stand. Du går ikke bare ind. Du går ind, og så er du i hans nærvær. Du lader Herren tale til dig. Lad ham styrke dit indre med hans mægtige kraft. Siger ham, du ydmyger dig selv. Det var den prædiken, Living Above the Snake Line. Ydmyg dig selv. Igen og igen. Bøj dig. Der den vækkelsen Wales var der. Der havde det. Bøj mit hjerte. Og vækkelsen kom, og 150.000 blev frelst på et år. Okay? Så der er en side, hvor vi bøjer os ind for Herren. Vi ved, vi behøver hjælp. Der står der sådan her. I fører Guds fulde rustning.
så kan holde stand imod djævelens sniløb. Nu skal jeg lige se, at der er ikke noget lys her, så det er lidt svært. Til kæmp, til den kamp, vi kæmper, er ikke mod kød og blod, men mod magter og myndigheder, mod verdenshersker og denne mørke, mod ondskabens åndemagter og himmelrummet. Tag derfor Guds fulde rustning på, så I må kunne stå imod på den onde dag, og holde i stand, efter I har besejret alt. Hvad står der? Stå fast, efter du har besejret alt. Der er en strid hver dag. Og det, Jesus siger jo, når du bygger dit liv på klippen, vil stormene komme, men dem, der er bygget på klippen, ikke falde. Så når vi gør, hvad han siger, vil vi ikke falde. Vi vil måske ryste, men vi vil ikke falde. Gud har præcist lovet modstand imod alle mennesker. Gode og onde mennesker vil have kampe i deres liv. Siger amen. Og der siger Jesus, hvis du gør, hvad jeg siger, han har lige prædiket bjergsprædiken, så siger han, gør du, hvad jeg siger, så vil du stå fast. Ikke? Så jeg må lære skriften at kende. Gør, hvad han siger. Han er herre i mit liv. Så vil jeg stå fast i al modstand. Jeg må give Gud første prioritet i mit liv. Og der er det ikke nok at komme i kirke. Der er det noget, at man har sin privatliv med Herren. Fordi vi vil have sejre. Vi vil se Guds løfte blive virkelighed i vores liv. Jeg ved ikke, sådan havde jeg det i starten. Jeg er jo glad for at høre alle amerikanerne, de har jet og alt muligt andet. Men helt ærligt, jeg har en cykel, jeg vil også have et liv. Sig amen. Jeg vil også have, at Herren skal sørge for mig. Jeg vil også have, at jeg skal vandre i guddommelig helbredelse. Specielt nu, når jeg er blevet ældre, så skal jeg ekstra tro. Jeg ved ikke, om det er dig, men jeg skal i hvert fald have ekstra tro, så jeg skal tro. For jeg vil ikke rende rundt og blive en krøbling, når jeg bliver 95 år, rende rundt med rollator. Jeg vil ikke på plejehjem. Jeg vil dø med på stridsfeltet for Herren. Sig amen. Vi er ikke kaldet til at give op. Vi er kaldet til at besejre. Og det gør vi gennem ordets bekendelse. Det står der sådan her. Tag derfor Guds fulde rustning, derfor I kan stå imod den onde, på den onde dag, holde i stand efter at have besejret alt. Det står der sådan her. Så skal jeg med sandheden spændt som bælte om jeres lænder, ifører jeg retfærdighedens brynje, tag som sko på jeres fødder, villigheden til at forkynde fredens evangelium. Løft op i jeres færd troens skjold, hvormed I kan slukke alle den ondes pile. Tag imod frelsens hjelm og åndens sværd, som er Guds ord. Der er kun ét våben, der er aggressivt, og det er åndens sværd. Sig åndens sværd. Hvor er åndens sværd? Det er i din mund. Det er det profetiske ord, du taler ud af din mund, det skaber. Det har magt til at skabe, hvad Herren har sagt. Sig amen. Ikke, så hvis du lever i et ægteskab, så tal kun godt om hinanden. Ikke, hvis du er kone, og du ser din mand, så siger han er den mest fantastiske mand, der er på jorden. Han kan gøre alt. Og omvendt. Jamen, jeg må ikke lyve. Nej, men det er ikke løgn. Det er en sandhed. Det er en sandhed, der kommer fra Gud. Jeg rejste med T.L. Osborne. Jeg var hans chauffør. Og han havde kæmpe korstog overalt, ikke også? Han skrev kærlighedsbrev til sin kone hver dag. Hvad er der galt i det? Hallo? Jamen, det er jo falsk. Hvad er der falsk i det? Hvad er der falsk i at gøre noget rigtigt? Hvad er der dårligt i det? Hvad er der dårligt i at gå og sige til en anden, vi elsker dig? Nu er jeg ikke den type, der siger, for jeg er det. Men det siger amerikanerne hele tiden. Jeg ved ikke, hvor meget de mener det. I love you, brother. Ja, helt sikkert. Jeg kan virkelig, men vi siger jo ikke sådan rigtigt i Skandinavien. Det er vikingkulturen. Men Herren vil, at vi skal snakke gode ting over hinanden. Og han vil, at vi skal snakke gode ting over os selv. Han vil, at vi skal besejre det, der er destruktivt, der prøver at knække dit liv.
Jeg har jo haft med dårlig barndom og mindreværdskompleks og alt muligt. Jeg ved ikke, jeg tror, hvis jeg havde været født i den her tid, så havde jeg både haft damp og det ene og det andet. Men på da jeg blev født, der havde de ikke de her titler, så det er jeg glad for. Der var man bare lidt stresset eller et eller andet. Men det, der er vigtigt, det er, at man rejser sig op og står imod det, der prøver at tilintetgøre en. Slægtsforbandelser, der prøver at komme i slægten fra generation til generation, stå dem imod. Bind dem op! Stå dem imod! For de prøver at slå slægten ihjel. Er du sikker på det? Jeg er 100% sikker på det. Så er det, vi har magt i åndsverden. Jeg går ikke rundt og ser dæmoner overalt, men jeg bruger en tid hver dag, hvor jeg binder op den stærke, og resten af tiden bruger jeg tilbedelse og bekende Guds ord. Men jeg bruger en tid, hvor jeg binder det op. Jeg vil ikke tillade djævlen at ødelægge min familie. Sig amen. Er det rigtigt? Det er rigtigt, hvad jeg siger. Okay. Så mange konflikter der er, det er fordi djævlen kommer ind og prøver at slagte og tilintetgøre. Og der har vi fået magt til at have autoritet over det. Jeg kan huske i Mexico, så var der en pastor, der kom til mig. Han sagde, ja, min datter er syg. Og sagde, ja, din datter er syg, det er fordi du er fej. Hvad? Det er dit problem. Du er hovedet i familien. Han blev så rasende på mig, så han gik ud og kastede dem djævlen ud af familien, og datteren blev rask. Siger man. Vi har fået autoritet til at råde og reagere. Men hvis vi ikke råder og reagere, så er der noget andet, der råder og reagerer i vores liv. Sig amen. Så står der sådan her. Gør dette til enhver tid under stadig påkaldelse i bøn og altid beder i ånden og overvågne dertil med stadig udholdenhed i bøn til alle de hellige. Herren, jeg vil hjælpe dig, fordi du kan tænke sådan, når du hører det her, hvordan skal jeg bede? Jeg har lavet på min hjemmeside, klausmuller.org, der har jeg lavet løfteslister på forskellige områder, og du behøver ikke at bede alle sammen, men du kan lære de her skriftsteder. Bed dem ud. Du kan tage en kristen ordbog. Find løfter. Gør det personligt. Arbejde ind i det. Bed det ud. Find i Kristus skriftsteder. Gør det personligt. Bed det ind. Bed det ud. Jeg beder i Kristus skriftsteder ind og ud hele tiden. Jeg har gjort det 100.000 gange. Det er sådan, du bliver løst. Du begynder at forstå den sandhed, Herren siger om dig, og det begynder at vokse ind i dit liv. Du får frimodighed ved at gøre de her ting. Sig amen. Jeg sad og studerede en psykolog, der snakkede om, hvis du kan tale rigtigt, så kan Gud helbrede hele din krop. Og hun var altså ikke bare sådan, at hun havde skrevet, ja, nu glemte jeg, hvad hun hed, men hun er meget kendt fra Sydafrika, og hun sagde, at alt bliver styret igennem tungens vold. Så er det jo meget interessant, at det er lige præcis det, angrebene kommer. Så kommer folk til, ja, jeg har det så dårligt. Jeg var på Arken, der var 98% kvinder i kirken. Ikke? Og vi var 4 mænd. Og jeg er ikke nogen kvinde. Jeg kan godt sige, at jeg hader det. Så kom de sådan, Klaus, hvordan har du det? Føler du, du har det godt? Så hold din kæft, jeg har det godt. Jeg klarer ikke det der, for jeg vidste, jeg skal ikke ind i sjælen. Jeg skal vandre i ånden. Og det er ikke, at jeg ikke føler noget. Hør her. Når jeg lever stærkt i bøn og bekender Guds ord, så føler jeg Gud. Jeg føler virkelig guddommelige følelser. Jeg føler sejrsfølelser. Jeg oplever fred. Men hvis jeg bare går ind i sjælen, og jeg stopper om morgenen. Hvad føler jeg der? Jeg føler ingenting. Jeg føler, giv mig en kop kaffe, så jeg kan vågne op. Hallo? Ikke? Men David sagde, sig til din sjæl, vær glad. Ikke? Så der er en side, hvor vi tager autoritet i vores eget liv, i vores familieliv,
og så ud i nationens liv. Vi lever i bøndens dimension og lever i ånden. Vi er profeter i vores liv, hvor vi profeterer den sandhed, som Herren har for os. Og det sker. Ja, hvornår sker det? Ja, det ved jeg ikke, men jeg ved en ting. Jeg har gjort det her 35 år, og det virker. Det virker virkelig. Og det er en løsning for dem, der specielt har problem med sindet. Det er bibellæsning, bekende Guds ord, stå fast på Guds ord, men lad være med at synes synd på dig selv. Sig amen. Ikke? Vi ved med unger, ikke også? De skal korrigeres. Man skal ikke synes synd på dem. Man skal sige, nu makker du ret, ikke? Så bliver det noget. Ja, det må man jo ikke mere, men i gamle dage. Man må passe på følelserne, ikke? Jeg var på Arken, nu skal jeg lige sige sådan her. Så jeg var leder på sådan et, de havde sådan et psykisk hospital, der arbejdede jeg. Og så kom der sådan en voldsforbryder ind, der skulle have patienter. Alle var virkelig bange for ham, ikke? Også for han var virkelig hissig type, ikke? Og jeg, hej med dig, så skulle han lige vise, at han var stærk. Så jeg tog ham i nakken og smed ham op ad væggen. Og sagde, du snakker aldrig sådan til mig. Så han blev et lille lam. Han var kureret med det samme. Jeg sendte ordet Gud, så var han fri. Vi blev bedste venner. De fattede ikke, hvad der var sket. De andre, de gik sådan, nå, jeg synes synd på dig, bla, bla, bla. Jeg havde en anden metode. Den virkede vældig hurtigt. Han skræmte jo alle de andre. De var bange for at få bank. Jeg var da også lidt bange for at få bank, men jeg var større end ham, så det var ikke noget problem. Så, fordi det er jo handdyr, eller at sige handdyr, men... Men de er jo sådan lidt mere enkelt, simpelt. Det går hurtigt over, så er det færdigt. Nej, men det var prædiken var, du er kaldet til sejr, du skal vandre i sejr, du skal binde op den stærke mand, du skal proklamere ud din sejr, du skal leve i tro, og du skal være overvågen som Gideons herre, dem der drak og så, hvor fjenden var. Du skal ikke tænke sådan, nu er der endelig fred, nu kan jeg slappe af. Når du tænker sådan, så kommer angrebene. Du skal være forberedt. Du skal se, at Satan går rundt som en brølende løve og ser, hvem han kan opslå. Og det er ikke sådan, at vi er dæmonfikseret. Men det er sådan, at vi lever i den herre, den sejr, herren har gjort. Den blodkøbte sejr. Og vi proklamerer sejren ud. Så vil Satan bøje sig. Og så kan du se hele din familie blive forvandlet. For alle områder, han har stjålet i, der har du magt og autoritet til at se en forandring ske i dit liv. Siger man. Hvis du er meget psykisk handicappet, du har haft en vældig svær fortid, så kan jeg sige, vejen ud er Guds ord. Få Bibelen på bånd. Læs Bibelen. Hvis du ikke kan læse Bibelen, hør Bibelen på bånd. Hør det nye testamente, så du så hjernevasket i dit hoved, så du virkelig er vasket i dit hoved. Hør undervisning, stærk trosundervisning, så du begynder at tro det. Bekend Guds ord, hør lovsang og nyd livet. Sig nyd livet. Nu har jeg været streng og tænkt, du tænker, skal jeg ikke nyde livet? Jo, du skal nyde livet. Gør sport, dyrk sport, gå en tur, vær glad, have picnic, gør et eller andet godt. Men du skal også give Herren din første tid. Sig amen. Det vi lærer kun Jesus at kende ved at være sammen med ham. Det er det, vi lærer ham at kende. Og Herren har en stærk fremtid for dig. Sig amen. Det var budskabet. Budskabet er, tag Guds ord alvorligt. Tal ud Herrens løfter. Lev i sejr. Lad os erobre verden for Jesus. Sig amen. Og jeg tror på, at der er en stor høst i Esbjerg, på grund af Intermission og de andre har bedt i overvis om vækkelse. Og alle de bønder har hørt. Så at Gud kommer til at give en høst på alle de bønder, forfædrene har bedt. Du kommer til at få en høst ind.
Der er bedt. Vi skal tage svarene ind. Vi skal tro på bønnesvar. For vi får det i Jesu navn. Danmark skal blive frelst. Danmark skal blive frelst. Jeg har ikke haft meget tro på Danmark, men nu har jeg været i Danmark i fem måneder. Så jeg bedt. Jeg tænkte, der hvor jeg bor, der er 80.000, der er flyttet ind. Lige rundt om, hvor jeg bor. 80.000 mennesker på et år. Det er flere end hele Grønland. Lige der. Der er ikke nogen kirke, der er ingenting. Der er bare en flok hedninger. Og Herren vil have dem. Siger man. Halleluja. Himmelske far, jeg bare takker dig for den her forsamling. Jeg takker dig for alle sammen i den her kirke, det er vokset. Jeg bare priser dig, Jesus. Vi skal se vækkelse i Esbjerg. Vækkelse i Esbjerg. Med masser af unge mennesker. Bliv frelste. Alle de band og alt, der er, de skal bøje knæ for Jesus. Jeg takker dig, Jesus, for en herlig vækkelse. Vi skal se nye forsamlinger over hele Esbjerg. Nye forsamlinger i hele den her region. Der skal være en ild, der spreder sig. En ild, der spreder sig. Jeg takker dig, Herre, du kalder folket ind. Du kalder folket ind. Jeg bare takker dig, Jesus. En mægtig vækkelse, en mægtig ild. En mægtig vækkelse, en mægtig ild. En ild, der brænder, en fortærende ild, der brænder i den her by. Der brænder væk alt hø og strå. Jeg takker dig, Herre, en bønnevækkelse. En bønnevækkelse, der skal rejse op i forsamlingen, hvor bønnens ånd skal bare boble i deres hjerterne. Jeg takker dig, Herre, for vækkelse. Tak, at den unge generation skal komme ind til Guds rige. Familier skal komme ind til Guds rige. Familier skal komme ind til Guds rige. Hele husstanden. Jeg takker, at du skal frelse alle dem, der er flyttet til landet. I Jesu navn. Vi skal se vækkelse blandt alle fremlingerne. I navnet Jesus. Jeg takker dig her for en stolthed over for vores land. En stolthed over for vores historie. Jeg takker dig, Herre, for det her er en kristen nation. Dette er en kristen nation. Det tilhører den her nation, tilhører dig, Jesus. Jeg takker dig, Herre, for det i Jesu navn. Amen. Velsign den her nation. Amen. Halleluja. Takker dig, Herre, du rejser op Kristi krop, frygtløs. Frygtløs med mod som løvende Juda. Mod som løvende Juda. Frygtløs. Der ser fjenden i ansigtet. Og stormer og indtager nye områder. Og tager folket ud af hans klør. I navnet Jesus skal vi se hedningerne blive frelst. I Jesu navn. I navnet Jesus. Tak, Jesus. Jeg var i Mexico for mange år siden, og der arbejdede jeg blandt kartellerne, som var børn, eller prostituerede kartellerne. Og de slår folk ihjel, og det er virkelig ondt. Virkelig ondskab, som du ikke kan fatte. Og da jeg kom ind, jeg var sammen med Henrik, jeg kom ind, og jeg så de her unge piger, 12-16 år. Jeg fik helt chok. Jeg tænkte, det her, det er bare små børn. Men der var massemordere imellem. Men Guds ild kom. Guds ild kom så voldsomt, så de bad, og jeg skulle ikke bede for dem, for det var for stærkt. De grinte og græd i 3 dage i træk. Og når vi døbte dem, så slæbte vi dem ud af dobsgravene. De kunne ikke komme tilbage til live. Men det, der var allerstærkeste, det var, da jeg sagde, den sidste dag, så sagde jeg, i dag skal vi tage nadver. Og en kvinde, der var fuld af dæmoner, hun sprang ud på toilettet for at gå selvmord. Hun var fuld af Santa de Morta, en helgen af katolikkerne. Og vi nåede at få fat i hende, inden hun havde slået sig selv ihjel. Og der tænkte jeg, jeg hørte den første dag, jeg var der, sagde Gud, jeg er ligeglad med deres synd. Jeg kommer til at frelse dem.
Jeg vil redde deres liv. Og der fik jeg en åbenbarelse af Guds nåde. Og da jeg tog de her unge mennesker med på møde, hvor vi var, der så jeg foragtet fra folket. De foragtede dem, fordi de var tilhørt kartellerne, og de var ludere, før de blev frelste. Et foragt. Så sagde jeg til damerne, sæt jer på forrest række, og jeg rejste mig op. Jeg sagde, jeg føler det foragt, de har over for de her damer. Det er det mine damer. De er lige blevet frelst. De er født på nyt. Vi kan ikke have foragt over for synderne. De synder, der kommer til at komme ind i kirken, det kommer til at være folk, der har virkelig problemer. Og Herren, han har magt til at sætte hvem som helst fri. Siger amen. Vi vil have vækkelse, men det betyder ikke, at fine mennesker kommer ind i kirken. Det betyder, at mennesker, der virkelig har problemer, kommer ind i kirken. Er vi parat til at tage imod alle de mennesker, som virkelig har problemer? Det er vi. For Gud elsker dig, så elsker han os, kan vi tilgive. Siger amen. Herren vil frelse alle. Han vil frelse de værste mennesker i det her samfund, og han vil også frelse de mest normale. Du skal bare passe på lidt for meget, hvis du prædiker tiende, og du har en eller anden med stor slot, så kan det være, at de skrider. I siger, at når jeg er dernede, så har de, der har de jo slot. De snakker aldrig om penge, for hvis bare en af dem giver tiende, så kan de bygge 10 bygninger. Så vi måtte jo få dem frelst, for Gud vil også have rige mennesker frelst. Sig amen. Gud elsker rige mennesker. Vi vil gerne have rige mennesker ind i kirken. Vi vil gerne have alle mennesker ind i kirken. Men Herren vil have vækkelse. Og det kommer i Jesu navn. Amen. Okay, Frank, hvad var det, vi skulle? Vi skulle et eller andet. Når vi skal synge sang. Så skal vi bede for syge efter. Vi skal synge sang. Men der er en god fremtid. Jeg kan mærke det, fordi jeg tror, alt kommer til at ryste. Og folk ved ikke, hvor de skal vende sig til. Og der er forsamlingen lyset. Og Kristi lys skinner i forsamlingen.
som bolig nu, som bolig nu, som bolig nu. Lad os synge det sammen. Tak at jeg må kende dig. Tak at jeg må kende dig. Tak at du kendes ved mig. Tak at jeg må være. Tak at jeg må være dit barn. Afhængig af min far. Tak at jeg må kende dig. Tak at jeg må kende dig. Tak at du kendes ved mig. Tak at jeg må være dit barn. Afhængig af min far. Tak at jeg må kende dig. Tak at dig. Tak at du kendes ved mig. Vi tager imod dig, Jesus. Afhængig af min far. Vi synger hellig, hellig, hellig. Hellig, hellig, hellig er du. Hellig er du Gud, englene synger med. Hellig, hellig, hellig er du. Hellig er du Gud, englene synger med. Hellig, hellig, hellig er du. Hellig er du Gud, englene synger med. Hellig, hellig, hellig er du. Hellig er du Gud, englene synger med. Tak Jesus. Herre, vi takker dig for din trofasthed. Tak for din trofasthed gennem denne uge. Og tak fordi du vil gå foran os i den uge, som ligger foran os. Jesus, vi tilbeder dig. Vi takker dig. Tak, at vi tilhører dig. Tak, at du er mægtig Gud og konge stor. Herre, vi priser dig, og vi takker dig. I Jesu navn, Herre. Amen. Amen. Gud, han er god. Og vi skal slutte nu. Vi skal stadigvæk holde afstand, og derfor vil vi gøre forbind på den måde her efterfølgende, at hvis du ikke ønsker forbøn, så trækker vi ud her i café og på parkeringsplads. Og så vil vi have forbøn herinde. Og Claus, han bare være her og bede. Og vi vil vise den her ansvarlighed over for hinanden og holde afstand og det, vi skal. Så det vil vi gøre nu her. Velkommen til at blive her. Og vi vil fortsætte med at bede sammen. Ellers så vil vi trække ud og bruge parkeringspladsen.